Jeg hedder Søren Erps Poulsen, og jeg er docent i Forskningscenteret for Byggeri, Energi, Vand og Klima. Jeg forsker i, hvordan man skal producere den vedvarende energi til bygningsopvarmning og afkøling i fremtiden. Et eksempel på et af vores forskningsprojekter er et EUDP-projekt, som vi har kørt i Vejle i en ny bydel, der hedder Ny Rosborg, som skal bygges her over de næste par år. I Vejle der har man blød bund nede i ådalen, og derfor er man nødt til at pælefundere. Og det gør man på noget, der hedder funderingspæle, og i de her funderingspæle kan man indstøbe jordvarmeslanger og på den måde indvinde varme fra jorden og også afgive varme til jorden i forbindelse med, at man køler bygninger ned. Og det er ekstremt effektivt. Det er 10-15 gange så effektivt som de kølemetoder, vi anvender i dag til byggeri. Vi ved fra et tidligere PhD-projekt, hvor vi har undersøgt Rosborg Gymnasium, som står på energipælene og har gjort det siden 2011, at energipælene kan forsyne gymnasiet med varme og køling, inden da lave en lille overskudsproduktion af begge dele. Og de resultater har vi kunne tage ind i det her forskningsprojekt, som har hele Ny Rosborg som centrum, og påvise, at vi kan forsyne hele området med varme og køling med energipæle. Her har vi så en energipæl, og man skal forestille sig, at bygningen ligger her oven på pælen. I den her pæl der har vi så de her indstøbte jordvarmeslanger, hvor vi kører en væske ned, som kan optage varme fra pælen og kommer ud her. Og her kan vi så tage varmen ud med en varmepumpe. Ligeledes kan vi aflede varme til pælen, når vi køler bygningen. Det er vigtigt for os her i centret, at når vi slipper et forskningsprojekt, det vil sige, når vi er færdige med det, at det så lever videre blandt de virksomheder, som deltager i projektet. Og det kan vi se med energipæleprojektet, at de har fået succes med de her energipæle og blandt andet et større prestigebyggeri i København. Hver gang der er en pæl, der bliver banket i jorden, og det ikke er en energipæle, så bliver jeg en lille smule ked af det, fordi det vil være en enorm nem måde og lave grøn omstilling på. Og jeg synes jo, at den grønne omstilling i Danmark går for langsomt. Vi mangler nogle gode koncepter for, hvordan vi laver grøn omstilling i de områder, hvor man ikke fjerner varmen. Og det er jo direkte sådan nogle teknologier, som vi udvikler her på VIA, som kan bruges til det. Energipæleprojektet og de andre projekter, vi har gang i med lignende teknologier, skal være med til at accelerere den grønne omstilling her i Danmark og skabe eksportmuligheder på fremtidens grønne energimarkeder i Europa og ja, i hele verden.